Barcelona var nede med 0-2 i weekenden, men vendte alligevel til en 4-2 sejr. Der er ikke noget, der kan stoppe dem i øjeblikket. Så skal det måske lige være Betis, som også spiller godt og scorer for mange mål i øjeblikket. Jeg tror, det bliver en vanvittig fed kamp, og det gør det, fordi der kommer til at være så mange mål, og der kommer til at være så mange chancer, og det er to hold, der bare vil fremad, og jeg er ikke i tvivl om, at det bliver en målorgi. Har du kigget nærmere på historikken? Ja, men altså, historikken er jo ligegyldig. Altså, vi handler jo om, hvad der sker lige nu og her. Det handler om, hvad den følelse, de har på banen lige nu, og der ved de, Betis, de ved, at de kan score. Barcelona i den grad ved også, de kan score. De er der kom bag med 1 og 2 mål, de forsvarer sig overhovedet ikke. Og så bliver det 5-4 eller 4-3 eller et eller andet. Nej. Det bliver stort. Hvad var der i yoghurten derhjemme? Nej, jeg er dybt uenig. Okay. Det vælter ind med mål. Men har du nogensinde været enig? Det der genialt. Og gud skal lov. Ja, de har scoret 8 mål i de seneste 2 kampe. Ja, det vælter ind med mål. Men så prøv at se deres 3 kampe mod de 3 tophold. 2-0 mod Barcelona, 1-0 mod Real Madrid, 1-0 mod Atletico. Så når de møder de 3 store, så kan de åbenbart godt finde ud af at forsvare, eller i hvert fald forsvare sig så meget, så de højst taber knæb. Og Barcelona og Real Madrid, det var altså på udebane, de vinder 1-0 ud over Real Madrid. Og det kan godt være, det går skidt for Real Madrid. Det er jo ikke alle, der vinder 1-0 på Bernabeu i øjeblikket. Eller? Det er det måske. De sidste 2 gange Barcelona var på besøg her, eller har spillet mod Betis, var der kun 2 mål, blev der scoret 2 mål begge gange. Og nu vinder de så 4-2 sidste uge i Sociedad. Det er jo altså første gang i den her sæson overhovedet, at de har spillet en udekamp med mere end 3 mål. Ja. Første gang i den her sæson overhovedet. Under 3,5 mål til os 2. Fremragende. Okay, jeg skal have en Barca-sejr på minimum 2 mål. Præcis samme spil, jeg leverede i sidste uge, som gik hjem. Altså, jeg har godt set, at de har spillet tætte kampe mod Atletico og 0-2 mod Bilbao. Altså Barcelona, der var så meget. Da først de kom frem af banen, da jeg sad og så kampen i søndags, de har lyst til at spille fodbold, de har lyst til at score nogle mål. Jamen, det er fint med mig. 3-0 sejr til Barcelona, og jeg ved at 6-3 point på kontoren. Det spillede jeg for os.